Der var mig. Hej, velkommen til min kanal. Det her det er faktisk pandaen fra Distortion. Jeg kender ham, der har været inde i. Jeg kan ikke sige, hvem der er. Velkommen til min kanal, Hoffe TV. Det er en YouTube-kanal. Ja, tro det eller ej. Jeg har også en Facebook-side, og det her det er ligesom sådan for at sige hej og velkommen til. Er du ny eller gammel? Bare du ikke er varmel. Nej, det passer ikke. Det er okay. Du må godt være varmel. Jeg ved godt, at der er mange på internettet, der er lidt klamme. Hvis du skal lære mig at kende, så nede i beskrivelsen, der er der et link til en artikel, Euroman har skrevet om mig. Der står nogle fine ting. Ellers så kan jeg hurtigt sige, jeg hedder Daniel. Jeg er sjov, hyggelig. Siden er fyldt med sjove og hyggelige ting. I kender mig som Hoffe, men også som Daniel Mønster. Men nok om det. Den her side er til mig, til Hoffe-siden. At jeg så også er Daniel Mønster, det er en helt anden snak. Rolig, rolig. Min karriere den startede ved, at jeg blev ansat på Douglas Entertainment. Ja, Kasper Christensens firma. Jeg lavede ting til TV2's Ugo med Jasper Ritz. Det hed Funny Haha. Jeg lavede sketches. Ja, ja, du hørte rigtigt. Kasper Christensen. Jeg er ham for kloven. Eller Kasper med drillaftalen, hvis du spørger mig. Vi ryger videre i teksten. Jeg kommer på DR3. Jeg er kæmpe succes. Jeg laver et program, der hedder Menneskeforsøg. Perfekt program. Jeg er med i første sæson sammen med Petra og Jasper. Anden sæson, der er ikke med. Fint nok. Fordi jeg tør ikke mere. Jeg vil ikke stikke sig en bil og tæske sig en vips og anholdes og sådan noget. Jeg siger nej. Jeg ryger videre i teksten. Jeg ryger ud i tv-branchen. Jeg arbejder med tv. I mit privatliv prøver jeg at arbejde med komik, samtidig med at jeg laver tv. Jeg er med til at lave programmer som De Unge Fiskere eller Mit Plastikmareridt og forskellige ting. Jeg har det sjovt, samtidig med at jeg laver min egen succes på internettet, på Facebook, Hoffe TV. Over 100.000 subscribers, som I kender det, men jeg kalder det følgere. Succes! Ikke? Nu er jeg så nået hertil, hvor jeg ligesom kan se, at jeg har succes på Facebook, og nu vil jeg have succes på YouTube også. Så det, der kommer til at ske her, det er det, at I kan følge mig i min vej til succes, min vej til guldtuben, min vej til at vinde, ikke årets YouTuber, fordi den har Rasmus Brohave, og den har Armin, og det er ikke noget for mig. Jeg vil bare gerne være lidt med. Jeg vil gerne lave noget til nogen, som bare synes, at de gerne vil have det lidt sjovt og lidt hyggeligt. Nogen, der har fis og ballade hovedet. Men tak, fordi I kigger med. Der ligger en masse ting herunder, jeg har lavet. Sketches, interviews, musikkanal. Tjek det, kig på det. Og så under den her video. Denne her video kan I skrive i kommentaren. Alt hvad I vil. Den vil jeg tjekke løbende i min vej til succes. Hvis der kommer et godt indspark, en ting, som jeg synes er spændende, jeg kan tage op og lave til en video, så gør jeg det. Så husk det, den her video den skal leve for evigt. Og det er en slags madkasse for mig, hvor der, at hvis der var nogen, der havde lavet mad til mig, og jeg fik det og åbner den, tænker, det her mad, det vil jeg gerne have. Så laver jeg maden og filmer maden, hvor det så bare er i stedet for at blive en video. I stedet for mad, hvis det giver mening. Og ja, jeg er utrolig langhåret. Men det synes jeg er flot og charmerende. Og det tror jeg også, du gør. Men jeg skriv nedenunder, hvis I har spørgsmål til mig, hvis I har kommentar til nogle af mine ting, hvis I har en idé til noget, I kunne tænke jer at se, hvis I har noget, I tror, jeg ikke tør, hvis I har et rygte, som jeg skal undersøge, hvis I har et eller andet, så skriv det herunder i kommentarerne. Og jeg lover, at jeg tjekker, og jeg svarer jer. Det er jo det, man gør for at blive succes. Man svarer dem, som er med til at sørge for, at man bliver succes. Det er der mange derude, der kan lære noget af. Svar nu dem, der skaber succesen for jer. Det er jo ikke jer selv. Jeg er jo ikke succes selv. Jeg er jo succes, fordi der er nogen, der ser på succesen. Så tak fordi I ser med, og tak fordi I gider at subscribe. Jeg er vildt dårlig til at sige subscribe, så det lyder som, jeg siger det med ø. Så det gør vi. Det er det, jeg kalder det. Subscribe. Men tak for det, mand. Vi ses derude. Panda, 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 panda. Hurra! Skøj! Vi ses.